Og fokus på, venner! Find jeres pladser! Schøler tilbage. De ved om, cirka hvor lang tid er tilbage, når målet. Schøler helt op! Nej. Drej, den skal bare sparkes, og så Schøler løber. Schøler op ved midterlinjen. Målmanden er med. Martin, forreste, kom! Hvad sker der? Nå, jeg vil have spillet musik. Jeg ikke troede, det var første. Nej. Jeg ved. Man of the match, eller hvad? Tak fordi du tog mit første mål på pæn fodbold.